Okay, så tryller vi en kanin op af min nissehue. Men et øjeblik, Elias, det er dig, der skal hjælpe mig. Og prøv at se, hvad jeg har taget med. En klokke, og når jeg tæller til 3, så må du ringe med klokken højt op i luften. Så højt, du kan først, når jeg tæller til 3, så hopper kaninen op af hatten. Højt op i luften, Elias. 1, 2, 3. Og så ringer Elias med klokken, og kaninen... 1, 2, 3, og så ringer Elias med klokken, og... Altså, jeg tæller til 3, skal du ikke ringe med. Så værsgo. 1, 2, 3, og så ringer Elias med klokken. Okay. Prøv lige alle børn og tæl til 3. 1, 2, 3. Og så tæller vi for Elias lidt højere. 1, 2, 3. Det er du godt nok ikke særlig god til, men ved du hvad? Du får en chance mere. Hvis du kan tælle til 3 i min mikrofon, så kan det være, at alle børnene råber dingelingeling. Prøv at tælle til 3. 1, 2, 3. Og mine damer og herrer, så har vi tryllet en stor, levende kanin frem. Elias, det er ikke nogen kanin. Det er en pivskid. Hvis det er en edderkop, så ved jeg godt, hvem det er, Elias. Så er det en af mine venner, der hedder Peter. Og ham har jeg lavet en sang om, der hedder Lille Peter Edderkop. Og når jeg tæller til 3, skal jeg høre, hvor godt I kan synge den. For den, der synger bedst, får en gave med hjem. 1, 2, 3. Lille Peter Edderkop, kravle op ad muren. Skal vi ikke lige klappe af Elias og råbe, yeah! Ved du hvad, du skal have den første af mine gaver, og nu skal du bare... Nej. Det er de der lange balloner. Ved du hvad, de er så svære at puste op. Men man skal lige strække i dem, så hvis du lige holder i den ene ende, hold godt ved, Elias. Hold godt ved med hånden. Hold godt klem med hånden. Så strækker jeg den lige. Au! Det er ikke noget at grine af. Au, min numse! Ved du hvad, du skal lige have den her. Pust den lige op. Værsgo, tak for hjælpen. Den må du gerne få. Nu skal jeg videre med det næste, mine damer og herrer. Den fløj væk! Og laver vi lige en ny. Knude på den. Knud, du skal ikke kalde mig for Knud. For en knude. Det er rigtigt, man skal binde en knude i den ene ende. Jeg var lige ved at binde en knude, som var lige op i næsen. Og jeg var lige ved at binde en knude i den ene ende. Den anden ende. Jeg kan da ikke puste den op med den anden ende. Hvor er du ulækker? Jeg kan da ikke stå og prutte i en ballon. Hvor er du klap? Nå, den anden ende af ballonen. Så skal vi binde i den her ende. Og så har vi en ballon til. Så har vi en ballon. Sådan her. Så skal jeg lave noget til Elias. For jeg kunne se, hvor dygtig han var til at trylle. Og jeg kunne høre, hvor dygtig du var til at synge. Det kan være, at du bliver en rigtig kendt rocksanger engang. Og så kan du jo komme tilbage her til Masbyparken. Og så kan du give rockkoncert. Og så kan du tage den her ballon med. Og prøv lige at se. Det er verdens sejeste luftgitar. Må jeg lige høre, om vi kan klappe af Elias og sige, yeah!